Hvad? Syvende. Vil du gerne have, at sådan en boldfød kantinelærer vil lave din lortemad? Kom til hele nu. Har du? Ja. Så. Vil du gerne have, at alting er rustne og ser dårligt ud? Det her, det er fandme graffiti. Prøv at se. Vil du gerne have, at dine børn skal lave graffiti på skolen? Det synes jeg fandme er noget lort. Jeg vil have, at jeg kan skidt på din skole, og der er ingen, der får det skraldespand. Nej, hvad? Vil du gerne have, at det høres drømmer, og ikke ruller op? Så går jeg her. Det er ulækkert. Vil du gerne have, at din skole spiller lort? Nej, hvad? Nu. Fy foran, det stinker jo! Vil I gerne have, at jeres skole sidder på Greenpeace lort? Nej. Vil I gerne have, at alle kolleger på jeres skole er optaget? Nej, vel? Vil du gerne have, at hvis din cykel ikke har låst på, så bliver det stjålet? Nej, vel? Jeg ved, jeg har faktisk baghjul her. Kom ikke godt til der, Frederik. Vil I gerne have, at jeg skal ud og dukke? Nej, vel? Vil du gerne have grimme børn på din skole? Nej, vel? Vil I gerne have, at jeres børn tegner sådan noget lortegrimt skodtegning på jeres skole? Altså, det er jo værre graffiti til lort, mand. Vil du gerne have, at lærerne nakker dit tøj? Nej, vel? Vil du gerne have, at der er grimme lærer på din skole? Nej, vel?